Jeg synes, det er dejligt at se den måde, dyrene de har det på. Det er sgu skønt. Christian Mortensen er oprindeligt udlært landmand, men blev siden tømreruddannet og arbejdede i byggebranchen i en årrække. Christians forældre driver et økologisk landbrug med æg, fjerkræ og mælkeproduktion, og efter nogle år i tømrerfaget vendte han hjem til arbejdet i landbruget på Altofte Gård i Vendsyssel. Nu har han taget springet med egen gård og har overtaget en konventionel svinebedrift i nærheden af forældrenes ejendom, hvor de tidligere grisestalle nu huser økologiske slagtekyllinger. Og så var vi ude at se den, så vi ideen lidt til, at, hvordan det kunne passe med at lave det om til slagtekyllinger. Og man siger, ud af det bygningssæt, vi har her, der har jeg cirka 200 kvadratmeter for mig, som hvor jeg har lavet til lagerplads. Ellers så passer det hele lige nøjagtigt på kvadratmeterpladsen med startstallen. Så det lå ligesom i skabet til det. Det kunne blive et godt opsæt til det nemlig. Bygningsmassen på gården er nyere dato, og foderanlægget med kædetransport til stallene passer glimrende til slagtekyllinger. I den første der har jeg startfoder til det bitte, og så har jeg voksfoder i de to næst, og så har jeg her har jeg hvede med havre, og så kan jeg så stille det hele til, hvordan blandingsforholdene skal være her. Og indtil videre, det fungerer fint. Der har faktisk ikke, jamen, der er nogle alarmer nogle gange, der kommer med, at den er tom for foder og sådan nogle ting, men det er jo min egen skyld. Men ellers så har det fungeret upåklageligt, vil jeg sige. Selvom ejendommens rammer umiddelbart passede godt til slagtekyllinger, så krævede det alligevel en del ombygning, før de kunne flytte ind. Det var hårdt. Jamen alt inventar fra grisestalden, det stod alt tilbage derinde. Og vi har banket det hele ud, og nye gulv og nye lofter. Vi sad med minilæsser hen, og hver gang, når vi var færdige, selvom det bare var minilæsser, så kunne man mærke, når man gik i seng, armen de rystede. Og jeg tror, vi har kørt 40 container væk i murbrokker her, så det har været en hård omgang. Det tog nok cirka 7 måneder eller sådan noget at lave det om, til vi har det op at køre. Christian driver gården og markerne i samarbejde med forældrenes landbrug, der blandt andet omfatter 18.000 æglæggende høns og 200 malkekøer. Det faglige og økonomiske samarbejde har været med til at bane vejen til finansieringen af projektet. Økologien den er så stor vækst lige pt, så bankerne har troet rigtig meget på projektet. Men hvis jeg kom og afleverer papiren uden mit bagland, så tror jeg, at jeg vil få blank nej. Det kan jeg lige så godt være ærlig at sige, og det tror jeg, det er vel hvilken som helst med hvor mange hektar og hvordan det hænger sammen. Men når der er et bagland, der går ind og hjælper på en måde, så har de kunne se muligheder i det. Christian har slagtekyllingerne i hold af 4800 kyllinger, i henholdsvis 3 startstalle og 3 voksestalle. Det kræver sin hønsegård, og netop hønsegårdsarealet har fået nedsat omlægningstiden. Det kunne lade sig gøre, fordi den tidligere konventionelle ejer ikke havde påbegyndt dyrkningen af arealerne, den sæson, hvor Christian overtog gården. Resten af gårdens 155 hektar er nu under omlægning og indgår i et samlet sædskifte med forældrenes bedrift. Det kræver omhu at holde styr på marker, høst og foder, når noget er økologisk og andet under omlægning. Der er mange ting i det, man lige skal have styr på og sørge for at sætte røde krydser på, at de står for sig selv og alt det der. Fordi så er der i hvert fald dokumentationen, den er i orden, når de kommer i hvert fald. Så det har været et stort puslespil, fordi nu er det sådan. Vi har mange små matrikler, så lige med, nogen er ikke lagt om, og nogen er, så det er lige med at holde tungen lige i munden. Noget af kornet til kyllingernes foder dyrker Christian selv. At gården indgår i et større sædskifte, betyder samtidig, at han også har en del græsmarker, hvilket er yderst velkommen på de sandede jorder her tæt på Vesterhavet. De køber foder af mig på den måde, og så får jeg græsmarker ind, og det har utrolig meget at sige i sædskifte. Især med det. Når det er så det jord, vi har herude, hvor det er ren sand, så er det rigtig godt. Jordtypen på ejendommen har så til gengæld sine fordele i hønsegården, som altid er tør. Hvis det har pist regn en dag, dagen efter, så er den helt tør. Og nu er det har også gået meget stærkt med at få kyllingerne ud og få det lavet helt klart. Det er også derfor, at den her side den spiller jo ikke lige helt maks med sten og sådan nogle ting. Og vi har snakket om, at vi vil trække det hele af, og så tror jeg, at vi vil, for en sikkerheds skyld, når vi er i gang, så vil vi dræne det, for vi har store dræn, der ligger derude. Men det har ikke været et problem med vand her simpelthen. Det har det ikke. Og jeg har heller ikke døjet med, at de har fået koli, når de har gået så meget ud. Og det er slet ikke. Det er 7-9-13, det har ikke været et problem endnu i hvert fald. Ved siden af slagtekyllingerne har Christian også en studeproduktion, som supplerer bedriftens økonomi. De 200 køer, der er vi så begyndt at beholde tyrekalden, og så få dem studet. Og dem har jeg så til at gå over mig om vinteren. Og der har vi så lavet maskinhus om hele, du kan se, helt den side her. Der har vi
der er vi støbt om og med sådan nogle bøsninger, så har jeg så skillerummet der, og vi har skilt der. Men så helt den lange side her, den bliver fyldt op med stude, og så det andet hjørne også derop. Og det er sådan lige, jeg vil ikke sige for sjov, men så har jeg dem også for, nu snakker du om det økonomisk, for at det kan hænge sammen jo, fordi at det kan ikke helt hænge sammen med bare at have kyllingerne, der skal også lægge en del vægt i marken, og så har jeg så studen ved siden af, og der begynder jeg så at overtage nogen lige så stille og roligt til at kan have ude i min engen også. De færdige kyllinger leveres til Rose Poultry, og med staldforhold, markdrift og afsætning sat i økologisk system, bliver næste skridt at gøre udendørsforholdene for kyllingerne endnu bedre. Men det er ingen tvivl om, at der skal flere træer op, fordi at det siger sig selv, at man kan se, at de søger jo i læ, hvis der kommer rovfugl. Nu kan se, når mågerne kommer, de løber jo hurtigt ind jo, og vil i læ jo. Men der er jo træer her. Der er jo slet ikke, du siger ingen, men der er jo træer her.